Velkommen til tredje del i det her kursus, der hedder iCamp Live Pro. Og vi er kommet til funktionerne nu. Vi skal ind og kigge på menuerne og hvordan det ser ud, når vi arbejder med iCamp Live Pro. Velkommen til dagens program. Jeg hedder Andreas Hansen fra CS Live. Velkommen tilbage til iCamp, hvis vi kan få den med os her. Velkommen tilbage til iCamp. Og vi er klar til dagens undervisning i, hvordan man bruger menuerne i iCam. Og for at I kan følge med i, hvad jeg laver, så vender jeg lige det hele om her. Nu er vi i det, der hedder live demo mode, så nu burde I kunne se, hvad det er, jeg sidder og kigger på. Så det første, som jeg har været inde i for at kan lave det her, vi kan lige prøve at lukke den for en god ordens skyld, det er, at man laver det, der hedder scener, for at kan få vist sådan noget som det her, og skifte mellem forskellige scener med forskellige tekster og forskellige grafik, eller hvad det nu måtte være, man har fået lavet her. Men det er altså så scener, vi skal have gang i her allerførst, og få vinduet vist herovre. Så her kan man se, hvad det er. Jeg har været igennem det, vi startede med. Det var det, som jeg her har kaldt for pre-show. Det var det første stykke musik og tekst, der blev vist. Og så skiftede den automatisk over til det, der hedder en jingle, CS Live, DK jingle, jeg har fået lavet. Og så klikkede jeg her for at få lavet præsentationen. Og den går så videre med den stinger, med der, som det hedder en breaker, der ligger over skærmen. Og så skulle den have været hernede selv. Det gjorde den ikke, og derfor var jeg nødt til at trykke igen. Og det er, hvad der sker en gang imellem. Ikke altid teknikken fungerer. Det er ikke kun et spørgsmål om, hvis det går galt, men når det går galt. En gang imellem må man tage det, som det kommer, og det kommer vi sikkert også til at opleve i den gennemgang, vi skal igennem med det her nu. Men sådan ser det ud, når der kommer noget nyt grafik ind flyvende. Man kan få det til at vende og dreje og flyve ind fra højre og venstre og ned fra bunden og op. Og så er der det, der bliver vist, for eksempel det her, og alt det grafik, der er her, det er det, der hedder overlays, og også overlays har en menu, og den får vi frem her. Og det her så den måde, jeg har valgt at stille det op på, skal jeg lige sige, det her det kan I stille op på en hvilken som helst måde, I har lyst til at få det til at se ud på. Men det, der er vist hernede, og I kan også se, hvad hedder det, det er scenerne heroppe, der bliver markeret, og så kan man se forskellige ting her. Jeg kan blandt andet slukke for kameraet, så forsvinder den. Jeg kan få den tilbage igen. Og jeg kan få den til at fjerne mit navn hernede. Og få det til at køre ind på skærmen igen. Det er alle de muligheder, der er hernede, og man kan hele tiden lægge noget nyt grafik på. Men for at kunne gøre det, så skal man have fat i det, der hedder en ny scene, og det er på plusset hernede, der lægger man en ny scene ind. Her, der kopierer man en eksisterende scene, og på den her, der laver man en ny gruppe. Og det er det, som jeg ikke lige kan vise jer nu, fordi vi er i gang med det her. Men en ny gruppe, det er for eksempel det, der er vist herovre, hvor der står iCam Live kursus. Det er en mappe med en ny gruppe i. Og så er der den sidste hernede.
Det er en automatisk gruppe. Det er, hvis man har nogle ting, som skal afvikles automatisk, uden man skal sidde og gøre noget, så kan man oprette det og fortælle, hvad det er, ICAM skal gøre, og lægge det ind i en gruppe her. Den her, det er at eksportere de valgte scener. Og hvis man vil gemme en gruppe eller en scene, så man ikke skal til at lave den igen, så kan man lægge den ud på sin computer, gemme den, ligesom man normalt vil gøre det med en fil. Når man så skal bruge den scene igen, hvis man har været inde og lavet noget andet i ICAM og have ryddet det her fuldstændigt, så kan man gå ind og vælge den scene og så installere ICAM den igen, så man kan fortsætte med at bruge den, så man ikke skal starte forfra hver eneste gang. Og den her selvsagt skraldespanden, den sletter den scene, den viser. Men hvis vi skal prøve at lægge en ny ind her lige hurtigt, så plus så kommer der en ny scene ind her. Og hernede kan I se, at det hele det er tomt. Det her det er noget, der er forudinstalleret i det tema, jeg bruger. Og det er noget, vi kommer tilbage til på et senere tidspunkt. Men lige nu er det scenerne her, det drejer sig om. Og vi skal have fat i en, noget grafik, vi kan lægge ind. Og så trykker vi på plus. Og så får vi en oversigt op fra min computer, der spørger om, hvor er det, at du har alt det her liggende henne. Og så skal jeg så lige finde et eller andet, jeg kan bruge her. Som scene, og vi kan prøve at tage den her, så kan vi også prøve at vise, hvordan det ser ud, hvis vi gør det. Vi tager den her, og lægger den ind, så har vi lige pludselig plads til nogle flere ting, og det her det er så et eksempel på det, vi også kommer ind på et tidspunkt med interview mode, hvor man kan interviewe gæster, eller man kan vise noget på skærmen, samtidig med, der er et billede fra et andet kamera, eller fra en anden computer, eller en gæst, der bliver vist i de to felter herovre. Og der er, jeg har nogle rammer, hvor vi har helt op til 5 forskellige gæster samtidig her. Så det kan altså også lade sig gøre, og man kan interviewe dem, man kan snakke sammen på kryds og tværs, alle sammen i det her. Men det er en af de måder, det kan blive vist på. Og så er vi tilbage i vores live demo mode. Det har vi sådan set været hele tiden, men live demo mode, det er det, hvor I kan se, hvor vi sidder og laver her, hvor I kan se min skærm. Og det er faktisk lidt smart. Den ligger heroppe, man skal bare huske at lukke den igen, fordi ellers så kan det se mærkeligt ud, hvis det er noget, man demonstrerer under en produktion, og så man ikke får det lukket igen. Men det plejer dem, der sidder live og kigger på og gør opmærksom på, hvis det ser ud som om, at man har glemt det. Så for at komme en tand videre med det, der hedder overlays, så er vi kommet til den her, og det er den, jeg har liggende herude i siden. Den styrer kameraet. Det er kameraeffekter, så er noget som det, jeg lavede lige før. Man kan lave det sort-hvidt. Man kan vende det om, hvis man synes, det er sjovt. Og man kan lave de her blur-effekter, hvor jeg viste i starten også. Det er herinde, at jeg gør det. Så der er mange forskellige muligheder. Der er noget, der hedder CPF Zoom, så kommer det til at se ud ligesom i de gode gamle dage, kan man sige. Det ser bedre ud på den måde her. Der er nogle flere muligheder hernede for de rigtige professionelle, og her er der den, hvor der står, man skal bruge, eller om man skal bruge den max, altså den højeste resolution. Og ja, det skal man, hvis den er mulig, og det er 1080p. Der er den højst mulige herfra i øjeblikket. Så hvis man vil det, så kan man lige så godt sætte kryds inden fra starten af. Så der er nogle ting hernede, at man kan skifte på rotate. Ja, vi kan vende på hovedet, hvis det er det, vi gerne vil også. Så kan man sætte kryds i her, eller trykke på den nederste knap, hvis det, man har valgt, det skal gælde for alle scener. Og det skal det, kan man sige. Så jeg prøver at tryk her, og så gælder det på alle de scener, man kommer fremover. Altså blureffekten skal være slået til, men er lukket lige nu, og den skal bruge den højeste opløsning, der er mulig på skærmen. Det var kameraeffekterne. Så kan man tage det med herind også. Vi kan prøve at gå herind i stedet for. Så er der lyd. Det her er det vindue, der kontrollerer lyden, og det er ikke det mest avancerede i ICAM, men det kan det, det kan, og det skal kunne, og de udvider det selvfølgelig hele tiden. Har man flere end én mikrofon tilsluttet systemet, så kan man gå ned og vælge det hernede.
Her ser det lidt forvirrende ud, og det er, fordi jeg normalt bruger det sammen med en mixer i kælderen, og sammen med noget interview på Zoom, så der skal vi bruge nogle specielle indstillinger. Men lige nu, der bruger jeg det sammen med en enkelt mikrofon, der er stillet op her, og så er det så bare en almindelig USB-mikrofon, den skal være krydset af i, som den er her. Og her kan man så se, at det hele det bevæger sig, og hvis jeg slukker her... Nej, I kunne ikke høre noget. Jeg slog mikrofonen fra, og det er det samme med lyden fra film, fra lydeffekter og fra det, der hedder systemlyd fra selve computeren. Og hvis vi skal tage det med lyden også, så kan vi få den frem hernede. Og der er mange muligheder her, for eksempel den her. Og det er nogle effekter, man kan lægge ind. Man kan spille musik, hvis det er det, man vil. Og der var der det, jeg prøvede, eller jeg spiller i starten og til slut, når vi er færdige med det her. Så er det musik, der ligger herinde, man kan spille. About to leave, already packing, come with me. Og hvis man vil have musik til de scener, man har herovre, så trykker man på det lille tandhjul her. Her justerer man lydeffekten, hvor høj volumen den skal være her. Man kan lave en hotkey, hvis man vil have en genvej. Man kan også bruge et Stream Deck, som jeg bruger. Og Stream Deck, det er en indknapsfunktion, hvor man kan skifte mellem scener med frem og tilbage, hvis det er det, man har lyst til. Det er også et helt kapitel for sig selv. Det kommer vi også ind på, men nu skal vi lige igennem ICAM grundlæggende først, inden vi tager hul på det næste. Og jeg skal også lige sige, det sådan, som jeg gør det lige nu, der har jeg ikke noget ICAM, eller undskyld, noget Stream Deck sluttet til ICAM. Den sidste knap hernede, Add to Scene, hvis jeg trykker på den, så tilføjer den det stykke musik, vi har valgt hernede, til den scene, som vi sidder i, og det er så den, vi er i lige nu. Det vil jeg vel lade være med at gøre, fordi den skal være på her, men I kan se, at den gruppe musik her er sat på heroppe, og det er derfor, at den spiller de to stykker musik, som jeg så havde gang i her før. Så I kan se, at jeg har haft den brugt til noget Zoom-undervisning også, som jeg har kaldt mappen, hvor der ligger to numre, den skal spille herinde. Det gør den automatisk, så det er sådan, som det er sat op lige nu. Men ellers så er der ikke så meget andet at sige, end menuerne, de er her, og vi mangler den vigtigste. Og den sidste, vi skal have op på, eller den næstsidste bliver det, vi skal have op på skærmen her, det er den, der handler om comments og reactions, som de kalder det. Og det er dem, der sidder og kommenterer, hvis man laver en live, så kan man få det, der skal vises ind på skærmen her. Hvis der er nogen, der siger noget, eller nogen, der kommenterer, så kan de skrive en kommentar, for eksempel ud i YouTube, og så dukker den op her. Og så kan man vælge den tekst, der er her, så man kan vise den og få den til at flyve ind og ud på skærmen. Det skal jeg nok demonstrere i en senere video. Lige nu ved vi bare, at den er her. Den næste, der kommer her, det er, interviewfunktionen, den er her. Og nu er der ikke så meget plads tilbage på skærmen, den kan måske lige være hernede, men der er ikke det store plads. Men hvis vi tilslutter interviewfunktionen, så kommer der et nyt vindue frem her, hvor man kan vælge de ting, man skal bruge. Hvis man vil have en gæst ind, og man vil snakke med en gæst her, så kan det lade sig gøre i det vindue her. Det dukker vi lige ned igen. Den sidste her, det var den, vi var inde på i det første kursus, jeg lavede. Det er indstillingerne for ICAM. Det er stort set sådan, som det fungerer. Her kan I se, hvordan hele setupet det ser ud, når det hele er samlet på én skærm. Og hvis vi lige tager det igen, så er det lige nu, der kører vi i ICAM Live Demo Mode, og det er den, der bliver vist herude, der står heroppe. I den her, der står der den viser, at mikrofonen virker for det første, og så står der, at vi er ved at optage i øjeblikket, og vi optager i 1080p, altså fuld HD, og i en framerate på 60. Jo højere framerate, jo bedre, og lige nu i ICAM, der kan man vælge mellem 30 eller 60. Men vi anbefaler 60, det giver den bedste billedkvalitet, og det er den bedste mulighed for redigering bagefter, hvis det er det, man vil.
Den næste her, den kamerasymbol, det er om den skal vise eller ikke vise kameraet, og det skal den selvfølgelig, ellers kan I ikke se mig her. Den næste, der kan man vælge en share screen, hvis man vil vise, hvordan det er, man gør det her, så kan man dele sin skærm, og man kan få vist og afspillet en video. Det den viser her, det er, at jeg optager lige nu, det er ikke en podcast, så jeg kan, eller en live, vi er i gang med, så jeg kan også med at bruge iCam til det her, bare ved at gøre det, jeg gør nu, og til at optage. Og det er faktisk en rigtig god funktion, der er i iCam her. Så så langt, så godt. iCam, det kan I prøve i 14 dage gratis, og det kan I, hvis I bruger den adresse, der står hernede. Den giver adgang til 14 dages gratis prøve af iCam Live Pro i den fulde version, altså i Pro-versionen. Efter de 14 dage er gået, så skal man betale, ellers ophøre ens prøvetid bare. Men gå ind og kig, hvis det er noget, I er interesseret i. Brug det link her, så kan I se, hvad det er. Jeg skal nok også lægge linket ud, så I kan se det inde på selve kursen, når jeg får det oprettet. Lige nu er det under optagelse. Det var så det, vi havde i denne omgang. Der er ikke så meget mere i det her kursus. Jeg siger tak, fordi jeg kiggede med. Og næste gang, så prøver vi at dykke lidt dybere ned i funktionerne. Vi skal lege lidt med kommentarerne, og hvordan man kan få et kommentarfelt ind på skærmen. Hvordan man kan lægge grafik og forskellige andre ting ind. Det er noget af det, vi kigger på i den næste kursusvideo. Men det her, det var alt for i dag. Ejner Jensen fra CS Live siger tak, fordi I kiggede med. På gensyn i nummer 4.